Jeg hedder Anders. Jeg fik konstateret diabetes 2 for cirka et halvt år siden. I begyndelsen var mit blodsukker meget højt, 95. Men så begyndte jeg at skære ned på kulhydraterne. Uden det store videnskabelige, så fandt jeg ud af, at ved bare at undgå at spise noget, der var meget mere end 5 gram kulhydrater i per 100 gram, så fik jeg faktisk mit blodsukker ned i løbet af 3 måneder fra 95 til 40. Og det daglige kom faktisk ned på 3 dage fra 12-14 stykker til mellem de der 5-6 stykker, som det stort set har ligget på lige siden. Og nu vil jeg lige vise kort, hvad det er at gøre. Morgenmaden, det består af æg og noget cheesy yoghurt, hvor der kun er 3,6 gram kulhydrater i per 100. Og så gerne blåbær og hindbær. Og så nogle mandler ovenpå. Og det smager faktisk et hårdkogt æg. Et blødkogt æg. Og det smager faktisk fint. Og det er så cheesy yoghurt med 3,5 gram kulhydrater. Til frokost, der spiser jeg mit eget hjemmebagte rugbrød, eller brødmix, som det hedder, som købes på en hjemmeside i Sønderjylland, og der er kun 1 gram kulhydrater i per 100 gram. Det bager jeg selv. Jeg bager 4 brød ad gangen, så putter jeg dem i fryseren, og så tager det ud hver morgen, jeg skal bruge i løbet af dagen. Tidligere spiste jeg en masse rugbrød og gryn, men da jeg fandt ud af, at der var en hel masse kulhydrater i det, 40, 50, 60 per 100 gram, så holdt jeg op med det og spiser nu kun det brød, jeg selv laver. Jeg laver så, som sagt, 14 dage ad gangen. Og pålægget til frokosten, ja, det er stort set almindeligt kødpålæg, som der jo stort set ikke er kulhydrater i. Og så er det tomat, agurk, og så noget som makreltomat, torskerogn, og så ost af flere forskellige slags ost. Til at slutte af med, så tager jeg altid nogle hjemmebagt knækbrød, som jeg laver ud fra en opskrift fra Janne Kusk Spis dig fri-serien. Og det er simpelthen 5 forskellige slags frø og hørfrø, sesamfrø og så videre, som blander sammen og putter i ovnen en times tid på 180 grader, og så har man det bedste knækbrød overhovedet. Og der er selvsagt ingen kulhydrater i stort set. På den måde har jeg fået spist morgenmad og frokost, som i virkeligheden er lækkere, end det var før. Og velsmagende, det holder mit blodsukker. Til aftensmad, som jeg selv laver, fordi min kone arbejder om aftenen hver anden uge, så 50% af tiden laver jeg selv aftensmad. Og det gør jeg ikke det store ud af, men jeg sørger for at spise kød, for eksempel hamburgerryg, hakkelbøf og koteletter, kylling eller lignende, og så dertil en masse grønt, som jeg enten for eksempel aubergine og squash, som jeg steger på panden, eller blomkål og broccoli og grøn salat. Samtidig spiser jeg også salat nicoise, som bare som bekendt er en hel dåse tunsalat med hårdkogte æg, salat, fetaost og oliven. Det smager også utrolig godt, og der er stort set heller ikke kulhydrater i. Brødet, jeg bager selv, er fra Liveshape. Der er en hjemmeside, der er liveshape.dk, og det er alt sammen kun 1,1 kulhydrat. Den er en solsikker brødmix. Normalt så bruger jeg det, der hedder almindelig mørkt brødmix, men det er en smagsag, hvad man tager.
Som I ser, så er der praktisk taget ikke nogen kulhydrater. Den i brullermælk, der er der 1,1 i. Men det smager vældig fint, og jeg har altid noget liggende. Man kan også få det lyst og som boller og så videre, men som sagt, det er en smag i sag, hvad man vil have og hvad man foretrækker. Og her er nogle stykker af brødet. De 2 stykker, det er knækbrød, der som sagt er bagt af sesamfrø, hørfrø, chiafrø og græskar, kerner og en ting til sukker og lidt salt i og en time i ovnen, sådan cirka på 180 grader. Og smager det utroligt lækkert. Og jeg skal lige supplere med, hvis jeg skal have lidt lækkert til dessert, eller sent om aftenen, så tager jeg et par 100 gram græsk yoghurt, og dertil lidt hindbær, som jeg kommer ned i, og supplerer det med en smule mørkt chokolade af den type, der er få kulhydrater i. Det skal være 70-80%. Det skal stilles cirka 5 kvarter i fryseren, så er det simpelthen lækkere end det lækreste is. Det var det. Og det er så ingredienserne til den lækre græske yoghurt. Og som sagt, lidt mørk chokolade i toppen, hvis man kan klare det. Ellers er det hindbær og blåbær, det samme som i øvrigt bruger til morgenmaden. På den måde har jeg uden de store videnskabelige eksperimenter holdt mig fra at tage insulin i løbet af dagen. Det eneste, jeg tager, det er 10 enheder om morgenen, som lægen siger, skal tage, som er det langtidsvirkende. Jeg håber på, at det stopper på et tidspunkt, fordi jeg tror faktisk ikke, det er nødvendigt. Mit blodsukker er også så langt nede, så jeg i virkeligheden samtidig bevidst tager lidt kulhydrater, et æble eller lignende af frygt for, at blodsukkeret ikke kommer for langt ned. Ja, jeg har suppleret den her lille video med et par billeder af maden. Hej, god dag.